Egger Skandinavien har i dag fejret deres 25 års jubilæum. Firmaet har hovedkontor i Tistrup. Direktør for Egger Skandinavien er Niels Jørgen Sunesen fra Tistrup. I dag fejrede firmaet jubilæet i Høje Tistrup-hallen, hvor medarbejdere, samarbejdspartnere, kunder, venner, familie og udenlandske medarbejdere fra Egger-koncernen deltog. Egger-koncernen har på verdensplan 8.000 medarbejdere og en omsætning på 18 milliarder kroner.